Vi er en lille forening, der spiller kindball ude i Globus 1 hver tirsdag kl. 8, og vi vil gerne have flere medlemmer. Det er en mega fed sport, og det er sjov sport, udfordrende, men rigtig sjov. Man får fast aktivitet hver uge, og så får man lov til at være i eliten ret hurtigt inden for en sportsgren. Hvis du kommer til Aarhus Kindball, så kan du også komme med på landsholdet. Det er jo sådan, at vi er Danmarks eneste kindballklub, så derfor sender vi også folk til internationale turneringer. Vi er os, der kan, når der er EM, og os, der har råd til at tage afsted. Det er os, der er landshold, og det er en mega fed oplevelse at komme afsted. Jeg har været afsted i EM 3 gange, tror jeg, EM 2 gange. Og mit afsæt for at komme afsted, det var, at jeg tænkte, jeg var over 30 på det tidspunkt, og jeg ville jo egentlig gerne på landsholdet noget, og synes, det kunne være fedt at kunne sige, at det havde jeg prøvet. Så det var sådan set det, der fik mig til at komme anden gang. Sådan, okay, jeg prøver det der, fordi det faktisk var fedt at sige sådan, at stå og synge nationalsang og sådan noget. Og så synes jeg bare, det er sjovt, og nu har jeg ikke rigtig lyst til at stoppe igen. Du får en masse fede holdkammerater, og fed på panden, og nogle gode kampe. Vi er gode til at tage imod folk og hygge os sammen.